Goddag, velkommen til Titanfall Live med Nico. Det blev skide fedt. Jeg havde simpelthen så meget lyst til at spille lige pludselig. Jeg ved ikke hvorfor, det var en pludselig træng. Så nu kommer der helt ny serie, Titanfall Live med Nico. Og ikke mere det, det er et stykke tid siden jeg spillede det, så jeg ved ikke lige hvor god jeg er. Sgu nok ikke særlig god. Jeg ved, jeg har lavet den her class udelukkende til pilot kills for lang tid siden. Så lad os se hvordan det går. Jeg lover, at allerede i næste afsnit, der skal jeg sgu nok spille med Jeg havde... okay. Jeg er lidt spændt på at vide, om folk de stadig bruger den noob-pistol. Egentlig, den der smart pistol. Halløj, den kan jeg huske, den var... ikke kun lidt træls. Ej, hej, jeg er nået for en. Okay. Nico er ikke helt ude af form. Men jeg kommer ikke til at bruge min Titan. Ikke den. Ah, okay. Så der var en. Og ikke den, jeg var frem. Var det en pilot? Det var fandme en pilot. Det havde jeg sgu ikke lige regnet med. Okay, jeg kan godt mærke, at jeg er ude af form, men jeg lover, det skal sgu nok komme på et tidspunkt. Skal Nico nok komme med epic Nico comeback. Fuck, jeg skal blive bedre til at kaste dem her. Lad os se her. Jeg kunne ikke komme igennem. Han er sikkert ovenpå. Jeg har suppressor på, så... I don't think the bitches can hear me. Ellers der er nok nogen... Wow! Okay, jeg skulle til at sparke ham i fjeset. Det gik ikke helt. Det var måske lidt bedre... hvis jeg har haft et lidt mere long range våben. Okay, fuck, han blev taget op. Ah! Nå. Oh snap, okay, det klarer min auto-titan. Okay, den klarer sig ikke for godt. Bitch! Nej, okay. For jeg elsker at dø nu. Jeg troede lige, det var en pilot, jeg nok. Jeg synes, hold kæft, han dårlig. Oh shit. Synes jeg har lidt småt svært ved at finde pilot. Okay, der var en kæmpe en der. Jeg havde egentlig set ham, jeg troede bare, jeg kunne komme forbi ham. Men smid et like. Det lyder spontant og dumt. Smid et like, hvis vi vil have mere. Det var mere det, jeg mente, faktisk. Hvad? Det er dårligt. Jeg hoppede totalt meget op på ham. Nej, det nåede jeg ikke, det der. Hvor lander han henne? Det nåede jeg lige med last bullet og det hele. Sådan der. Hvad? Hvordan nakkede ham? Nå, nuclear. Okay, det er en af de ting, jeg skal bedre. Jeg skal nå at tænke mig lidt mere om.
Jeg håber virkelig på, at I kan lide den her sag, fordi at, føler lidt, at den kan jeg godt finde på at fortsætte. Fuck that shit. Okay, ikke fuck that shit alligevel. Nico er på tur igen. Ej, for jeg skal ikke den vej. Jeg bliver bare knippet. This is Sparta! Oh, I'm just such a genius! Det var da... Var det en pilot? Det var sgu da min pilot. Hende af. Åh, badge! Jeg har knækket alene nakken med dig. Der sidder en deroppe et eller andet sted. Ja, den er super elendig på lang afstand, den her. Det er simpelthen det ultimative med den her, det er pilot kills og minion kills. Den er faktisk bare lavet til support. Ens team fuldstændig. Kut da, lille bitch! Nej, ham kan vi ikke få. Eller kan vi? Måske kan vi endda få ham. Hvad? Han var min. Han var så meget min. Er han ikke deroppe? Hvordan fanden er noget at komme ud? B. Ah, pisse, jeg glemmer, hvordan man kommer ud. Bare vent til vi dør, så. Han er ikke sad deroppe, vel? Ej, jeg er sur, at vi ikke fik ham. Ham kan vi sagtens have fået. Hvor er jeg, Batja? Hvor er han henne? Der var en henne, det er 100 på. Fik ham så bare ikke. Men det er vel en helt anden tag. Ja, der var han. Og vi fik ham. Fuck. Ved hvad vi gør? Lige nu. Vi poner lort ud af dem, det var vi gør. Ah, vi vandt sgu. Nej, han får ikke lov til at slippe væk. Jeg skal have ham. Ah, pisse, så fik jeg ham ikke. Fuck, der var nogen, der kom med... karateskib. Eller karatespark først. Okay, det er bare, hvor de kommer fra. Hvor kommer de fra? De får ikke lov til at flygte. Okay. Yeah! Mit sidste kill. Last kill. Det var da okay. 7 pilot kills, 24 minion kills, 8 døde. Okay, der var en fin anden plads. Tak fordi I så med. Vi ses. Det var dejligt at vende tilbage. Smid et like, hvis I vil have mere. Hej.